I dag skal vi reagere på 10 forskellige dyr, du ikke vil tro på findes. Yes, lige præcis. Der kommer nok til at være nogle ret vilde dyr, som kommer bag på os, tror jeg. Men hvis I er nye, så skynd jer ned og subscribe. Det må I meget gerne. Det kunne være mega, mega fedt. Og hvad skal man ellers gøre, Nat? Hvad vil jeg skal gøre? Mm. Like videoen. Ja, smid et kæmpe like. Det vil være sindssygt fedt. Og Nat, så skal vi prøve lige at se her til allersidst. Hvem er os to, der kender flest af de her dyr? Ja, det kan være, at vi ikke kender nogen af dem. Det vil, jeg tror ikke på, at vi kender nogen af dem. Nej, så tænk, hvis jeg ikke kender nogen. Det bliver en lille konkurrence. Det bliver lidt spændende at se, hvem der vinder i dag, Nat. Ja. Jeg håber, det bliver mig. Men jeg tror, det bliver mig. Nej, det bliver mig, Nat. Det gør det. Joho. Ja. Så starter vi. Ja, vi starter. Yes, lad os prøve at se for nogle dyr. Okay, Nat, lad os prøve at se her. Hvad siger de? Der er en ko. Den kender jeg. Dit webcam er i vejen for det, godt nok, men... Nå, never mind. Man kan ikke flytte mit kæ... Nå. Nå, jamen, der er simpelthen en ko. Og det dyr, det kender jeg ikke. Det er Jack Sparrow. Nå, ja, det dyr. Ej, du kender det heller ikke. Okay, lad os prøve at se. Wow, okay, den der æb, den kender jeg godt nok ikke. Men det er vel ikke den første, er det det? Ej, jeg tror heller ikke, du kender den æb. Vent, er det her en del af det hele, eller er det en intro? Det vil jeg gerne lige vide. Jeg tror, det her er en intro. Den er ikke på listen, vel? Ej, okay, det kan ikke passe. Det tror jeg ikke på findes. Ah, det er nok AI, tror jeg. Okay, lad os prøve at se. Kom nu med den første. Nummer 1. Nummer 10. Hvad? En nej. Mangalitsa. Det er en hvad hedder det? En krøllet gris. En gris i et får. Med forul. Okay, så det er en krydsning mellem en gris og et får. David, det er din familie. Hey, så stopper vi lige. Jeg er hverken en gris eller et får. Du er da krøllehåret. Jamen, jeg er da ikke en gris. Nej, altså. Men de er søde. Nå, men Nat, det vigtigste ved det her, ikke? Ja. Vidste du, at det her dyr eksisterede? Altså, jeg har aldrig hørt om dem. Nej, vel? Det er jeg heller ikke. Så 0 point til os endnu. Ja. Ingen af os anede, at det her eksisterede. Okay. Så den er fra Hungary. Hvordan opdager man et dyr? Du går forbi den, og så tænker du, jeg har en gris med krøller. The fleece. Det er altså ret nice. Red. Red er sød. No. This is the last pig in existence to boast such an amazing winter coat. Oh, det er det sidste dyr. Ja. Vildt, ne? No. Nej. Den var ved at blive uddød. Der er kun 200 tilbage. Ej, for det er sødt. Ej, for jeg spiser dem bare. Nej, de er mega søde jo. Det er en Rhinopithecus. Og Golden Snub-Nosed Monkey. Okay, så det er en abeart. Altså, jeg vidste godt, der eksisterede aber, men der findes jo nok 1000 forskellige aberasser. I don't know. Så nej, jeg kendte ikke den her. Hvad med dig, Nat? Kendte du den? Ja, men jeg kan ikke huske, hvad man kalder den på dansk. Nå, så nu prøver du lige at snige et point ind her, kan jeg høre. Jeg har jo hørt om det. Hvad vi kalder den? Så du har hørt om en Rhinopithecus? Ja, fordi det bliver jo kaldt for en Golden Snub-Nosed. Golden Snub-Nosed. Ja, den har du da set på TikTok. Den der røde af, der er video. Ja, den der er video af. Præcis den der. Mener du det, at du har hørt om den? Ja, fordi jeg har da set den så mange gange på TikTok. Okay, det er fair. Nat, du får simpelthen en point. Jeg kendte ikke det her dyr. Det kendte jeg virkelig ikke. Alright, hvad kan den? No. Kan den noget specielt? Okay, den hedder Roxalena. It is believed that okay. It is called this way after the supposedly snub-nosed courtesan of Suleiman the Magnificent. Okay, så den er opkaldt efter en eller anden fra 1600-tallet. Yes, super duper. Another interesting thing. Ja, cool nok. Hvad er der med den her? Ej, den er altså sød. De er faktisk søde. Det er ungerne, de er sådan helt lys. Ej, hvor er den sød. Den ej, nu stopper jeg det med alle de der abetyper. Den her, den kender du ikke. Jeg synes, at jeg har set den i zoologisk have før. Ej, Nat, stop. Der findes 1000 aberasser. Du kan ikke bare, man kan ikke bare call, at man kender alle aberasser. Jeg kender alle aberasser. Okay, hvis du kender den her, ikke? Hvis du skal have point for den her, så skal du sige, hvad den hedder på dansk. Ellers kender man den ikke. Det hedder en skægabe. Jeg ved det ikke. Okay, hvis det er lidt det, der er rigtigt, det der, ikke? Fordi du gætter Emperor Tamarin. Kejser Tamarin. Det vidste du ikke. Prøv lige at søge på Sue. Jeg vil gerne lige se, om den er i Sue, fordi jeg synes, at jeg har set den før. Aalborg, du er kejser. Ja! Nat, jeg vil... Jeg synes ikke, du kan få point for den der. Så jeg skal gå huske, hvad aberne hedder. Okay, nej, fair. Du får point for det, bare fordi du kan navnet. Men alligevel, okay, at du vidste, den var i Aalborg Zoo. Hvis der er nogen, der har været i Aalborg Zoo og set den der abe, så må I lige skrive noget i kommentaren og prove David wrong. Ja, men det, du er også lidt ude i noget gætteri, så ja. Hvad? Det er fair nok. Ja, vi går bare videre. Du kender den godt, siger vi bare. Jeg kendte den ikke, for jeg har ikke set den. Jeg har set den før. Jamen, det er rent, den ser faktisk lidt sjov. Den har lige sådan en skæg, der ligner sådan en rigtig
sådan en klog mands skæg. And indeed, they fabulous mustache. Because of the resemblance. Det er faktisk så sjovt, den har det. Ja, det er altså. Mm. Det ligner sådan en masse knurhår, den bare har. Ja, det er virkelig. Den ser virkelig klog ud. Jeg ved. Patagonia Mara. Det ligner en capybara og en kænguru og en... Og en hare. Hare sammen. Jeg vil gerne lige høre dig, om du kendte den før, jeg svarer. Det gør jeg ikke. Okay, så kender jeg den heller ikke. Super. Hvis du skulle begynde at komme med en eller anden røverforklaring med sådan, nej, jeg kender den på grund af det, det så tager jeg også. Ja, det er en blanding. Nå, hvis du tror, at det er en blanding, så skal man tænke om. Okay. Patagonia Mara is the fourth largest rodent on our planet. Rodent? Ha! Se, det er en capybara. Det er en bæver. Se, der er en capybara. Jeg sagde, det lige sådan en. Nej, det her, det er jo dyret, Nat. Jeg var lige søg på capybara. Er det ikke en bæver-agtig? Ej, altså, vi kan ikke gå helt i detaljer med alle dyrene, men en capybara, det ved jeg ikke om det. Men det ligner meget en capybara, ikke? Ja, ikke? Okay, det ligner en capybara. Men igen, en capybara har bare større krop og større hoved og sådan kæmpe kløer, ved jeg. Jeg kender den ikke, det vil jeg altså sige. And also, they squeal like guinea pigs. Okay, det lyder sød. Jamen, så har vi så en fluffy cow, og der vil jeg faktisk sige, at den kendte jeg godt. Det kan jeg også. Nej, så får du også point på den. Jeg tror lige, jeg går overhælde dig. Nå, jamen Nat, du har 3 point. Jeg har 1 point, fordi det her er det første dyr, jeg kender. Floppy cow. Det er altså også et sødt navn. Åh, den er sød, den der. Prøv at se benene og sådan noget. Åh, den der også. Okay. Ja. Men det er det normalt kurde, ikke? Det var det, hva'? Ej, så bliver den lige badet der. Ej, de er søde. Og det er lækkert. Jeg har bare lige på numsen. Ej, den er søde. De er virkelig søde. Okay, det er en markhor goat. Ja, kender du den, David? Altså, jeg ved godt, hvad en ged er. Men jeg tror ikke, jeg kender præcis den her. Jeg har aldrig hørt om den før. Nej, jeg har aldrig hørt den navn, der. Jeg har aldrig set den type horn der. Nej, det har jeg godt nok heller ikke. Så ingen point her. Det er i hvert fald et Photoshop af billedet. Ja. Aliens. Det ligner faktisk et alien-signal. Ja, ja, ja. Jamen, det ligner lidt. Det ser lidt sej ud. Ej, 1,6 meter kan det blive, de her horn. Det er vildt. Det er godt nok vildt. That's only true for males, which use their horns for fighting. Okay, så det er også... Ja, det er kun males. Raccoon dog. Jeg vil lige høre dig først. Ja, kender du den? Kender du den? Kender du den? Altså, jeg ved, hvad en raccoon er. Jeg ved, hvad en dog er, men jeg vidste ikke, der var en krydsning. Det gjorde jeg heller ikke. Er det bare en krydsning? Det må det da være. Okay, så hvis man ikke ved, hvad man vil have... A raccoon dog. A raccoon dog. Ej, den er sød. Den ser faktisk sød. Ej, men hvorfor er den så sød? At det ligner jo legit også bare sådan en... Altså, det ligner jo, hvad det er. Jamen, prøv at se snuden. Nå. Men det er også bare sådan grineren, ikke? At der er 100% nogen, der har fundet det der dyr, og bare tænkt, hvad er det der? Det ligner det, det ligner det. Det er en raccoon dog. They are not very closely related to the North American raccoon. Så den er ikke engang related til den, eller hvad? Are domesticated dogs, wolves and foxes. Okay, så det er bare en type ulv eller rev eller... Ja, eller noget. Raccoon dogs are monogamous. Okay. Which means they mate for no. When the female is pregnant, the partner brings food for her. And er det sådan rigtigt og flowers? No. Huh? Nej, så manden henter blomster til hunden. Ja, så det vil sige, at en raccoon dog får flere blomster, end jeg gør. Ej, hey, det passer da ikke. Du får da blomster i hvert fald en gang om året. Ja, tror du ikke, at I får mere? Jeg tror faktisk, at i gennemsnit, så får du blomster. En gang i måneden i hvert fald. Lad os sige det. The dog family, which go into short periods of hibernation. No. Den er sød. Står bare der og hygger sig. Nå, hvad har vi her? Ej, hvad? Blue-footed Bobby. Eller Booby. Booby? Ja, okay, fair nok. Nej, det kendte jeg ikke. Altså, jeg vidste godt, at der var fugle, der kunne have andre slags... Altså, jeg synes også, jeg har set nogle med blå fødder før, men jeg har aldrig vidst. Men jeg synes ikke, jeg har set dem der. Jeg vidste godt, der var nogen, der kunne have blå fødder, men hvis ikke, det var dem. Lad os prøve at se. Det er Booby. Okay. Jo, ej, okay. Det er lidt spøgelse. Oh my god, mand.
They can look a bit clumsy. Det kan være, den skal på toilet. Ej, nu kommer man til den sammen ud. Hvad det der, det er Olaf, det der, det er Olaf, der er med lege, den der var til højre. Ja, og det der, det er Olaf, der, hvor man tager sådan fingeren helt tæt på en snude. Ja. Og det er Olaf, der er med lege. Åh, mand. No. Den er altså lidt sjov. Ej, hvad? Den står og danser, hvis den gerne vil... Det ligner din dans, David. Ej, det ligner ikke mine danse, hvad snakker du om? Ej, jo. Men den står der. Vi ser. Der er se mine fødder. Okay, lad os prøve at se. Den kender jeg godt, og vi har haft den med i en video før. Er det sådan en, der kan er det en flyve... Er det flyveæren? Ej, det er da bare de der... hvad det hedder? Sådan nogle flagermus med kæmpe øjne, er det ikke det? Ah, skal vi lige se? Lidt videre. Jeg synes, vi har haft den med i en video før. Jeg synes, jeg kan se på den flagermus? Fordi jeg synes, tror, jeg har jeg tror, det er et flyvende æren. Det er også det, jeg mener. Et flyvende æren. These eyes probably see a lot and seem to find everything surprising. It's the kæmpe børn. Nej, jeg vidste det. Se! Flyvende lemur, David. Flying lemur. Jamen, det vidste vi godt, vi har haft det med i en video før. Men du sagde, det var en flagermus, så kendte du den eller ikke? Vi har kigget på dem før, Nat. Vi har kigget på dem før, jeg ved det. Det var ikke en flagermus. Nor is it a lemur. Nå. Okay, det er ikke en flagermus, jeg tager det i mig igen. Så der var ikke nogen af os, der kendte den. Ingen point, nej. Nej, heller ikke så meget. Men jeg ved, vi har haft den før, så det er bare dumt, vi ikke kender den. Ja. Jamen, hvad er det, den kan? Jeg ved det ikke. Okay. What? Det er så sindssygt ud, jo. Jeg synes, den er lidt creepy. Ja, altså, øjnene faktisk er det eneste søde på den, men ellers så synes jeg, det er lidt creepy med den. Hvad? Den håber jeg ikke, du kender. Jo, jeg ved, jeg har set den før, men nej, jeg vil ikke give mig selv point for den. Men jeg... Hvor har du set den henne? Jamen, bare i sådan dyreprogrammer og sådan noget. Men det er også derfor, jeg vil ikke give mig selv point, videre. Fordi jeg kender den ikke. Jeg kender den ikke. Jeg synes bare, jeg... Den kommer ikke videre bag på mig. Ja, vi går videre. Prøv at se den! Ej, okay, den er det ligner sådan en Pokémon. Ja, det ligner et Pokémon. Nej, det ligner... det ligner den der fra Harry Potter. Lorax. Nej, ikke Lorax. Den der fra Harry Potter, man skal have fanget. Ja, den der, hvad den hedder. Bare uden et ansigt. Yeah. Det er den der i Quidditch. Ja. But as it is a very new discovery, not much is known about this insect yet. Så... Nå, man har først set den i 2009, sagde de jo. Men i og med, det er et helt nyt dyr, så ved man ikke så meget om den endnu. Okay, spændende. We can only guess, but the chances are high that it's not as cuddly as you wish it were. Nå ja, nu kommer bonusdyret. Hvad er det? Ej, ikke. Det tror jeg ikke på, at det er et ægte dyr, det der. Ja, det. Tror du, det er det? Ah. Tror du, det er et ægte dyr? Det er altså bonusdyr nu. Hvis han siger, det er et ægte dyr, så er jeg out. Cloud antelope. Det er løgn, ikke? This species lives. Eller er det rigtigt? That's why such a name. Its bright blue fur is the reflection of cloudless blue skies in the area of its habitat. And its diet consists of sun rays and candies. And do you believe? Neither do we. It's a. Det er også bare en dukke. Ja, okay. It's a fantastic toy. Made by C.M. Wyvern. But can we hun der ikke har lavet det der. Prøv lige overveje, hvis de fandtes. Ja, hvis de fandtes, det kunne faktisk være mega sødt. Men nej, det giver heller ikke nogen mening, at det der, det ville findes. Yeah. Ja, vi blev lige snydt med det der bonus der. Men det var simpelthen alle dyrene, og vi fik ikke så mange point. Men du fik selvfølgelig flere end mig, så du har altså vundet. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvor mange I kendte i forvejen. Og ja, hvis I godt kunne lide videoen, hvad skal man så gøre, Nat? Hvis man godt kan lide videoen, så skal man da like, og hvis man ikke har subscribe, så skal man subscribe. Så skal man have med og subscribe. Det må I meget gerne i hvert fald, og så ses vi i den næste video. Hej! Hej!